at vi har jo talt om det her i mange år. Hvis vi kigger i gamle rapporter, kan vi også godt se det behov for, at vi skal ligesom opkvalificere sygeplejersker, og de her psykologer skal være supervisor, så de kan hjælpe. Hvorfor står vi stadig her i dag og er ikke rigtig kommet videre? Jeg tror, det er ikke sådan lige til, men jeg synes, vi er nået langt de sidste 20-30 år, i forhold til, hvordan det var for mange år siden, var jeg ved at sige. Men der, hvor for eksempel socialforvaltningens situation lige nu, er meget dårlig. Altså, vi er ikke i stand til at have ansat alle de socialrådgivere, der faktisk er uddannet som socialrådgivere. Hvorfor er I ikke i stand til det? Nok fordi, der er stort arbejdspres. Der er stress og så videre, så socialforvaltningen er et meget presset arbejdssted, og derfor er der meget stor udskiftning, ja. Og derfor er den her, det vi så gjorde, det er ikke vedligeholdt. Så selvom altså, vi siger, at vi prioriterer ting, det højt, så er der ingen tvivl om, at det vil stadig være godt at prioritere det endnu højere? Det vil være godt at hele tiden opruste og efteruddanne folk, sådan, så man kan holde til de svære ting, der hele tiden kommer. Også som medarbejder. Gert Mulvad, når du kigger tilbage, er du så enig i, at vi er kommet længere? Nej, altså, tallene viser jo, at vi er ikke kommet længere. Og der tror jeg, at vi har rigtig meget på behandlingssiden at gøre, og på forebyggelsessiden. Et af de steder, hvor jeg tror, vi kan være med til at knække kurven, det er på det, vi kalder for sundhedsfremme. Og det er en helt anden arbejdsfacon, hvis man kan sige det på den måde. Det handler om at skabe de værdier hos det enkelte menneske, der gør, at man vælger livet. Og det er altså ikke noget, man gør ved at behandle folk. Det er noget, man gør ved at skabe den grønlandske familie på en måde, hvor børn føler sig værdsat, hvor børn har en bolig, hvor forældrene har et arbejde, hvor der ikke er druk, hvor forældre interesserer sig for børnenes skolegang, hvor børnene oplever musikken og kulturen og naturen og den livskraft, der gør, at man vælger livet frem for at vælge døden. Og det, mener jeg, det er der, hvor vi for alvor har brug for hinanden. Og der er det nogle gange nogle simple ting, der skal til, som eksempelvis, nu er jeg med i Ernæringsrådet, og et af vores råd, det er, at familien skal spise sammen og lave mad sammen. Hvis vi kan bringe de grønlandske familier til at spise sammen hver dag, så oplever man, at man kan sidde sammen og sætte pris på hinanden og høre til, hvordan dagen er gået. Og det gør, at man føler sig noget værd som barn. Og det er nogle af de ting, der er rigtig, rigtig vigtige, at vi alle sammen tager del i. Så er det rigtigt, når vi står med de svære problemer, hvor man er kommet derud, hvor man har valgt selvmordet, så har vi allerede tabt på forhånd, og der hører jeg også nogle af de ting, du siger. Der skal jo hele din familie med ind, når vi skal snakke med dig. Og går her til dig, Ben Ingemark, fordi at når du står her og tænker, er der noget, du savner, der ikke bliver sagt? Og hvad tænker du om det, Gert Mulvad, han får sagt her? Det giver meget mening, ja. Men desværre tror jeg, at der stadig er rigtig lang vej, før man når dertil, hvor man får en kernesund grønlandsk familie, fordi der skal rigtig meget arbejde til, der skal handling til. Så hvis de forskellige instanser, som Martha har nævnt, sætter sig sammen og finder på en løsning sammen og handler, så tror jeg godt, vi kan se en forskel.